virkelig flyde op under kæderne derude. Det er en kraftig stigning, vi er ved at forse her nu. Se her i vores middagsret. Det består af udsøget landskinke og noget kumpig skinke også. Ja, det er hammerøg. Hammerøg. Men det smager meget godt. Ikke Henrik? Jo. Klokken er nu 5:30. Nej. Yes. Og vi nærmer os nu Randa. Ja. Hvorfor vil du gøre Randa?